Og man skal have en ny kæreste, når man bliver skilt. Det kan ikke gå hurtigt nok. Nå, det der, det er denial, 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 det der. Nej, men nu siger jeg det bare åbent. Vi er blandt venner, kan jeg mærke. Det er jo en konkurrence mod ens eks om at komme bedst videre. Altså, min ekskone skal ud og finde sig en mand, der har mere succes end mig, og jeg skal ud og finde mig en kvinde, som er yngre. Er I klar over, hvor hårdt jeg arbejder på at finde en ny mor til jer? Nej, jeg kan ikke læse godnathistorie nu. Jeg skal i byen! Kan I så sove? Og hvis I er heldige, har forældrefæn lagt en ny mor i fars seng i morgen. Og hvis man så møder en, man kan lide, så er det også et problem, ikke? For så skal man præsentere hende for børn, og de skal kunne lide hinanden, og man skal have den der snak med børnene, inden hun kommer, hvor man lige siger, nu skal I høre, når I møder fars nye kæreste, så skal I opføre ordentligt. Eller så kan der komme en dag, hvor far skal træffe et meget ubehageligt valg. Jeg tæller slet ikke på unge piger, vil jeg godt lige sige. Ej, jeg kan godt høre, at det lyder lidt... Det lyder, som om jeg prøver med omvendt psykologi nu, og regne med de unge piger opsøger mig i barn bagefter for at bevise det modsatte. Det er den bar heroppe. Jeg er blevet skilt, jeg er enlig far, jeg er freelancer. Og jeg kunne se på hende, hun sad og tænkte, han er da kommet for at få et lån. Nej, han må da være her for at lukke sin kont. Nej, det er et røveri. Har du prøvet at låne til et hus? Så, jamen, nej, det er jeg ikke. Er du det? Er det? Hvor er det fantastisk. Har du nogensinde langet nogle penge over disken, så folk kunne sidde med dem i hænderne, bade i dem, gøre et eller andet? Det er bare, du trykker bare lige på en skærm, ikke? Sådan der. Og det er fordi, de ikke er der. Det eneste, man får. Og nu må du rette mig, hvis det er forkert, det her. Det eneste, man får, når man skriver på et huslån, det er et løfte om, at hvis man ikke betaler sine renter, så tager banken huset. Det er jo ikke renter, vi betaler. Det er beskyttelsespenge. Jeg synes, det er utroligt, der er så meget fokus på familien i julen. Når nu Jesus selv var skilsmissebarn. Han havde sin mor på jorden, sin far op i himlen. Altså, det nye testamente, det er jo bare en historie om en lille dreng, der var villig til at gå i døden for at bo fuld tid hos sin biologiske far. Det er det, jeg lærer mine børn i hvert fald.